Hej alle sammen, Alexander Storm her. Jeg er den nye del af Supernova, og det er meget stort for den praktiske team. Så en lille kort information om, hvem jeg er, og hvad min afdeling så laver. Og praktiske team står for at skaffe pokalerne, statuetterne, opsætning til selve awardshowet. Det er stole, scene, bagtæppe, alt muligt, hvad det nu skal være. Og laver lidt mindre praktiske ting. Jeg kan sige sådan. Så vi er mere sådan dem, der er mest på arbejde lige på dagen og dagen efter. Og dagen også før. Så vi er der og sætter stole op og sørger for det hele, de spiller. Og så er vi der også til at pille det hele ned igen. Så det hele er, som det var før, at vi ankom. Og vi mangler faktisk stadigvæk folk i både det praktiske team, Sony-teamet og den tekniske team. Og jeg tænker nok, at de andre de nok skal fortælle om deres afdelinger. Men det hele starter jo her ved computeren. Der skal jo bestilles nogle statuetter, der skal bestilles nogle materialer til showet. Beklager en lidt dårlig rumklang. Jeg er på mit eget kontor. Og så få det bestilt hjem og være ude og kigge på lokaler og sådan noget der, hvor det ligesom skal sikre sig, at det hele stemmer overens, så man ikke bestiller en rød løber, der er 18 meter, 18 gange 8 meter, og så er døren altså kun 2. En dobbeltdør her, eller 1 meter, så der ikke er plads til det. Eller omvendt, at man bestiller noget, der er for småt, og så er det heller ikke. Så vores del, det har meget mere at tjekke op på, hvor meget plads er der, hvordan vi udnytter pladsen mest muligt. Og så få det til at se fedt ud. Også lidt om mig. Jeg har YouTube-kanalen Alexander Storm, DK. Hej alle sammen, velkommen til video her. I dag er vi så inde ved Alexander Storm YT, Alexander Storm TV og Alexander Storm Gaming. Og så har jeg så min Instagram, TikTok og alle andre sociale medier. Men jeg er mest alt inde på YouTube, og så er jeg slet inde på Twitch også. Men det var lidt om mig, og der kommer nogle flere videoer her på Supernova-kanalen, også om statuetterne og ude og kigge på lokaler og sætte ting op og sådan lidt af hvert. Så det skal jeg glæde til. Og der kommer også nogle andre videoer fra nogle af de andre, der er med på holdet. Så jeg vil gerne sige tusind tak for alt sammen, og vi ses i den næste video. Hej.